Hallo, Sartre Musik efter skole. Velkommen til. Det er DM i romkugler. Jo, du er dårligt, derfor skal vi dø. Og det er i dag, det skal ske. Og det bliver for gamle om timer. Skal vi ikke tage det bliver for gamle. Morten, han står med de 5 kagebåde, og vi kan lige starte med at læse dem op. Der står, man må aldrig smide kage ud. Og det er så det, vi illustrerer. Der skal tages kage 2-3 gange om ugen. Det klarer vi også fint. Man må ikke tilpasse sig en bestemt slags kage. Nej. Spis aldrig vakuumpakket kage. Det er sådan nogle æsker, det er jo fint. Og kagen skal enten køres med bageren eller være hjemme bag. Det er det her ikke, men det skal sgu spises alligevel. Er vi klar? Er vi klar? Er der nogen, der tager tid? Ej, hvor er du lækker! Ja! Jeg skal lige være sikker på... Kagefolk! Så ligger vi sådan kaster op herude. Det er så... Lad sidde og lade være med det. Og de skal brække op bagefter. Der er en stødbrække. Det skal ikke brække. Det skal ikke brækkes op. Der er en spænd bagved at huske det. Der er en spænd bagved at ramme for. Den er helt ud. Og vinder det er udnævnt til Sartre Kageklubs overkagefoder. Kom, Mads! Tid i gang! Først sætter ned! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Det er sgu da ikke romkugler, det her. Nej, det smager meget godt. Nej. Jo, hvor mange hjerter kan vi give mig? Det er svært at gøre Det er godt sagt, hvor der er mesterskab. Jeg kan spise 3 uden at brække. Vi sidder Morten Rask med den. Nej, du er ikke væk. Kom nu. Asbjørn, så vinder jeg for dig. 24 lavt kæmpe. Jeg vinder for dig. Jeg vinder for dig. Hallo? Morten spiser ikke for nogen. Morten! Hvem er disket? Morten er disket. Asbjørn tager over. Du er disket. Nej, jeg er ikke disket. Du er disket, Morten. Nu er mit Morten. Nummer 7. Det er altså 1. Jeg har i hvert fald suverænt fører derovre. Ja, løgn. De skal spises. Godt, det går dårligt, Frederik. Ja, Peter, der er det, der løber så godt. Ja. For at mig og Peter har tænkt os at prøve at slå rekorden i flødebollespisning her i næste uge. Er der nogen, der er ved at knække sig? Ej, men hold lige så. Hvor mange mangler du? Det kan smage ikke svensk. Der er ikke langt. Ej, du er mega god til det. Fuck, har vi. Jeg har hurtigt. Hvordan tager jeg det så koldt? Peter, smad. Peter, vind. Peter, kæmp. Peter, vi taber. Hurtigere, Peter, spis! Peter siger det mange gange nu. Jeg har det godt. Tjek den. Den laver noget. Hvem teaser? Gætter på det. For helvede, det er klamt, det her. Fuck, de smager dårligt. Jeg vidste, du ville vinde den. Vi spiser ikke hurtigt. Vi spiser meget. Hurtigere, Niels. Det er så ikke i Niels' tilfælde. Nød. Niels spiser meget afhånd. Hallo? Ej, der er 250, du. Den har brugt 5 minutter. Der er der, de går hånd i hånd. Han er nede på 2. Er der nogen, der har en smøg? Jeg mangler 7. Wow! Frederik mangler 7. Kæmpe på elbow. Kom så, Niels. En bid. One lap. 5 minutter. Er det sådan, at du Ja. Niels. Okay, er den 5 minutter? Det er 5 minutter. Der går 5 minutter. Niels, du skal spise den inden 5 minutter og 30 sekunder. Kom nu. Inden 5 minutter og 30 sekunder.
Du må ikke give op! Vi tror på dig, Niels! Vi tror på dig til det sidste, Niels! Jeg har oddset med dig. Okay, inden 6 minutter kan du godt. Og bagefter dig. Niels mangler en halv. Niels mangler en halv. Niels mangler en halv. Eller der er bare stoppet. Niels mangler en kvart. Niels mangler en kvart. Niels mangler en kvart. Niels mangler en kvart. Allan mangler 3,5. 6 minutter og 7 sekunder. Ja! Niels, jeg har lige fået en kommentar. Ja, Niels. Jeg har det super dårligt. Drik noget vand. Men det er godt, det er nu. Stop i stedet for. Men det var det værd. Det er godt, at det guftes. Godt til face. Altså, jeg vil gerne lige sige, det her, det var sådan en slags magtdemonstration, jo. Altså, Det var fandme en vag magtdemonstration. ved du er velkommen til at så stille op, så kan du se, hvad du får med herude. Ja, det er godt, Tausi. Ja, okay. Du var jeres røvhul med den her musik. Du skal være velkommen. Altså, det var så velkommen. Kom så, Allan, på en anden video. Vi har lært at være chikane på meget højere plan end jer. Vi spiser Vi dræber den. Vi dræber. Ja, hvor godt er det? Det er ikke kage, det her. Det er lort. Vi dræber også almindeligt. Nej, skal... Hvad laver han? Det var dørhåndtag. Hvad laver du? Han er i gang med sin sidste. Allan mangler 1. Det er mine roomies. Jeg kan prøve lige at se Peter. Nej, han er ikke 64. Vinderen var et helt års forbrug af... Allan! Det smager skide godt. Giv mig en pakke, jeg spiser den. Hey! Allan mangler en halv! Allan mangler en halv! Allan mangler en halv! Allan mangler en halv! Råd, dreng. Kom nu. Okay. Hey Peter. Jeg siger det. Kan jeg måske spise den for dig bare? Jeg kan det bare Nej, men Og du vejer ingenting hjemme. altså, nej, men der er cirka gået 6 minutter mere. Der er cirka gået 6 minutter mere. Nej, siden jeg. Ikke noget. Lænd op af mit hoved, så går jeg bare min vej. Vi kan i hvert fald godt konstatere, at du er bedst. Men jeg har det fandme ikke selv. Det er totalt room 1 gangsters. Jeg vil lige gratulere, eller hvad det hedder. Jeg må gerne. Tak. Ad. Godt og lykkeligt. Det er reportage, det her. Station X. Eller hvad det hedder. Ungeforurening i romkugler. Unge spiser mange. Nå ja, det er det. Og det er til gengæld lidt. Au. Nej, det gik også meget. Hvad med det? Nej! Knæk og bræk! En halv. Kom så Mads, en halv. Sidste bid. Ikke, at du skal bakke sig ind det hele ved, så er man ude.